er kommet til Condrieu, og det virker som en meget, meget fin havn. En utrolig flink havnemester, der vil gøre stort set alt for, at tingene de lykkes. Og umiddelbart så ser her jo pænt ud sådan hele vejen rundt. Nydelig udsigt. Og det er jo så også herfra, at jeg skal rejse hjem på, på torsdag. Og så ligger jeg lige ved siden af den sidste pirat i England. Han har ligget her i 17 år nu. Og det bærer hans skib sådan set også præg af. Men han har dårlig ryg, og han kan ikke bevæge sig ret meget. Men han har fundet et fristed her, og det har han det fint med. Og det er jo et utroligt spændende skib, om jeg så må sige. Havnefoden mig, at herovre, der ligger Ole, en anden dansker. Ham har jeg altså ikke snakket med endnu, men det kan da være, at jeg lige når og får tid til det. Så det må vi se. Nu her, der kan jeg forresten godt se, at der er et dansk flag bagpå, synes jeg. Det er ligesom om, det blaffer lidt der i baggrunden, men det ser rigtig godt ud, og i morgen, der skal jeg have fat i en tekniker, som kan skifte min toiletpumpe, fordi mit toilet det er ved at bryde sammen. Og det er jo noget, jeg har nær sagt lort. Men det sagde jeg ikke. Men det ordner sig forhåbentlig. Han sagde i øvrigt, at det var problemet med alle danske både, der kom hernede. De havde altid problemer med deres toiletpumpe. Så det må åbenbart være noget, de er vant til. Så det skal nok komme til at fungere.